Det blev en svær kamp for det unge Næstved-mandskab, der endnu en gang havde alt spillet, men ikke fik fuld valuta for det. Vi er lidt skuffet. Og skuffelsen, ja, den var til at føle på. For Næstved kom bedst fra start, og lige før lukketid i første halvleg, er det Amal Mahakovic, der tordner bolden ind. Pausen var ikke god for Næstved-drengene. For blot 4 minutter inden i anden halvleg, ja, der er det Hobro, der får udlignet. Midt i halvlejen er det ved at gå helt galt. Næstved presser på for en scoring, men mister bolden på vej frem. Og så går det rigtig hurtigt den anden vej. Og 1-2 til gæsterne. 3 minutter senere er det ved at gå helt galt, da Hobros Danielio og Rita bryder igennem. Og i stedet for det straffe, han gerne ville have haft, ja, så bliver det til gult for at filme. Og så er Næstved hurtigt på bolden fremad den anden vej. Næstveds Harun Kisser sender bolden ind foran mål. Ja, til hvem andre end Lina Anders Clausen, der dukker op og sætter sidste fod på bolden. Det hele det ender med 2-2, et resultat, som Næstved fik mindst ud af. Ja, nogle småfejl på vores side, som koster rigtig dyrt. Ja, det er sådan lidt det vi bliver ramt af nu. Ikke konsekvent nok i to situationer. Det er de eneste to situationer, vi blotter os i vores forsvarsspil. For små ting, vil jeg sige, altså, som gør, at de kommer ind i kampen, og så får de også sparket et par rigtig gode kasser ind, hvor vi samtidig laver på dumme fejl. Og det bliver vi altså straffet for benhårdt. Og det er den erfaring, det er de lærepenge, man må betale, når man er et helt nyt hold. Og man må bare sige, at holdene i den række her, de er altså bare dygtige i år, og de fejl, der man laver, de bliver bare straffet. Altså det. Men flot, at vi kommer tilbage igen, og jeg synes egentlig også, at vi har muligheden til at kan måske lave et ekstra mål. Kampen er slut. Resultatet 2-2.